I dag skal vi snakke om den måske mest effektive metode til havørredfiskeriet lige nu. Vi skal nemlig snakke bombarda. Og mestrer man bombardateknikken, så åbner det altså op for et væld af muligheder. I den her video der vil jeg vise dig nogle rigtig smarte, færdigbundne rigs, som gør fiskeriet noget nemmere og minimerer linekluder. Og hvis du ser med til slutningen af videoen, så kommer vi altså også igennem nogle teknikker til at optimere dit bombardafiskeri. Jeg glæder mig, vi har en masse spændende vand, vi skal fiske i dag, så lad os få rigget op og komme i gang. Før at jeg starter fiskeriet, så skal vi altså rigge op med vores bombardaflåde. Og dem har jeg glædet mig til at vise jer. Vi har nemlig fået en masse sæt ind på webshoppen, hvor at det hele er færdigt rigget, og der kommer endda et kit her. Et komplet sæt med forfang, tre fluer, bombardaflåde, bombardastik monteret, det hele klar. Her har jeg taget en 15 gram intermediate, som jeg tænker, vi skal fiske med i dag. Og så er der altså også forfanget i fluorcarbon forfang, hvor det er 0,29, det her, et 8 fods forfang. Så jeg vil lige hurtigt få rigget op med det her, og så skal vi altså i gang med fiskeriet hernede af. Jeg har en stor tiltro til det i dag, og jeg tror altså også, der går en del fisk herude, også helt inde på lavt vand. Så det bliver spændende det her. Jeg får rigget op, og så kommer vi det ud af. Nu er jeg lige så stille på vej hen til her, hvor jeg gerne vil starte mit fiskeri. Og prøv at se derhen. Øj, helt inde under land. Der var faktisk en fisk, der lige var på vandet der. Det er altså et af de tidspunkter, hvor sådan et bombardaflåde her, det er bare virkelig udmærker sig. Nu er det godt nok lige oven i hovedet på den fisk der. Det skulle nok have været lidt længere, men sådan er det, når man bliver en lille smule desperat. Nu prøver vi lige at se, fordi at når fiskerne går ind på det her helt lave vand, så er det altså tit, at de ikke er alene derinde. Og det her lille 15 grams bombardaflåde, jeg har, det er den synkende model, eller sådan lidt mere intermediate model. Den kan altså sagtens fiskes med en lille smule fart herinde over det lave vand her. Nu vil jeg bare lige fiske af. Jeg kan se, der ligger også en masse lort i vandet der. Det var nok det, jeg havde fat i der. Men nu prøver jeg altså lige at koncentrere mit fiskeri sådan hovedsageligt her på det lave vand. Og det er altså en af de ting, som bombardaflådet det er virkelig, virkelig, virkelig god til. Så nu er det bare rigtig, rigtig lavt her, hvor jeg så havørreden. Så egentlig så ville jeg gerne have fisket af inden for land og bare fiske alt det lave vand her. Men med det, der har været rimelig god blæst på her på det sidste, så ligger der bare en masse tang og snask herinde, så jeg bliver nødt til lige at stille og få vadet ud bare på lidt dybere vand, og så i hvert fald lige få fisket nærområdet af, inden jeg kommer derud. Jeg tror cirka det er derud, jeg kommer til at stå. Ui, der var lige en fisk lige herude, der var op og hætte en tale. Den kom lige op med hovedet først, og så halen bagefter, og det var altså en rigtig, rigtig pæn basse. Og den gik altså ud på sådan en meters vand-agtig, så den var ikke helt inde blandt det her. Nu prøver jeg lige at jernbombardaet her lidt ind. Bombardaflåde, det er måske en lille smule, eller noget mere kluntet at kaste med, end hvis man fisker med en traditionel fluestang. Så mit tip det er, at når man så ser en fisk, så kast lige 10-20 meter længere, end du har set fisken. Ikke kast lige oven i hovedet på den, fordi så bliver de altså ofte skræmt af bombardaflådet, specielt hvis det er sådan stille vejr, som det er lige nu her. Så kast en 10, i hvert fald 10 meter længere end fisken, og så træk ind over det område, hvor du så fisken i. Så bliver de altså typisk noget mindre skræmt, end hvis du bare hjerner sådan et 15-20 gram bombardaflåde lige ud i hovedet på dem. En af de helt store fordele ved bombardafiskeriet, det er, at du kan fiske det over ultralavt vand. Og nu er der lige begyndt at komme en lille smule vind på her, hvilket giver nogle krusninger, så jeg kan ikke så godt se fiskene, men jeg har virkelig set mange fisk her til morgen, der har været helt oppe i overfladen, og de har faktisk været mange af dem inde på ankeldybt vand. Så der er fisk her, de er møgsvære, og det har været en rigtig stille morgen, så det giver god mening, at de har været svære. Men ved det, der kommer lidt vind på nu her, så tror jeg måske også, at de begynder at live en lille smule mere op. Men fordelen ved bombardet er jo, at det kan fiskes ultra langsomt inde på ultra lavt vand. Så det giver altså nogle super, super fede muligheder, hvor i hvert fald spinnefiskeren mange gange må give op, og hvor det mange gange kun er fluefiskeren, der har fordelen. Der kan man altså med bombardaget få dækket noget vand på ja, både lavt vand og på dybt vand, alt efter synkehastigheden på bombardaflådet. Ja, så er der fisk. Det er en god fisk. Helt ude på distancen der. Øj, det var næsten så langt ud i kastet, som det overhovedet kunne komme. Og så stod den altså bare stille. Jeg tror sgu, det er en rigtig fin fisk, der har snuppet fluen her. Eller hvad? Nu ser vi lige, når nu følger den godt nok bare med. Øj, jeg fik et chok.
Lad os lige prøve at se, den følger godt nok bare med ind her. Okay, så stor er den heller ikke, men den er fin. Ej, en god lille basse omkring målet. En rigtig fin fjordfisk. Jeg har lige få nettet frem her. Ej, konge. Og de er bare stærke nu her i efteråret. Den sidder så fint lige i saksen. Får vi den lige så stille kanet herind. Ja, tak. Ej, nøj, hvor er den flot. Og brinteflugen, den sidder bare lige i saksen på fisken. Den fisk, den stod godt nok langt ude, og den stod helt ude på kanten, som vi snakkede om før, mellem sand og tang. Ej, fantastisk. Hvor er den smuk. Lad os lige komme ind og kigge på den en gang. Okay, den var slet ikke så stor, som først antaget, men hold nu op. Men prøv at se, hvor flot den er. En af de smukkeste fisk. Jeg skulle lige sige, en af de smukkeste fisk, jeg har fået i dag, men jeg har kun fået den her. Se, stiger stadig, det går. Ud og gro den noget større, og så ses vi forhåbentlig om nogle år. Ja tak. En ting, der er ret vigtig at snakke om, når man snakker bombarde, og hvis man gerne vil have det meste ud af sit bombardefiskeri, så er det at snakke om de forskellige typer af bombardeflåde, der findes. Typisk så inddeler jeg dem i tre styks, eller tre modeller, hvor at vi har en, der er flydende, så har vi en, der er intermediate, og så har vi en, der er synkende. Til mit kystfiskeri, ligesom jeg står med nu her, der bruger jeg altså 9 ud af 10 gange enten en intermediate eller en synkende. Simpelthen fordi, at jeg ikke vil have, at mit bombarde, det skal lave en masse revage i overfladen. Her, når det sådan er, ja, faktisk både forår og efterår og sommerperioden, der vil fisken typisk gerne have lidt mere fart. Og der kan man altså tillade sig at smække et halvtungt bombardeflod på, der enten er intermediate eller synkende, og så bare få godt med fart på sådan en indspænding. Og så undgår man altså, at bombardeflodet det går i bunden, simpelthen bare ved at få noget fart på. Jeg vil faktisk sige, at der er tre måder, du kan styre dybden på, hvor dybt du fisker. Den ene, det er vægten på bombardeflodet. Den anden, det er modellen, om den er synkende eller flydende eller intermediate. Og den tredje, det er, hvor hurtigt du spænder ind. Fordi hver gang du spænder hurtigere ind, så vil bombardeflodet komme op i vandsøjlen. Og spænder man langsommere ind, så vil den fiske dybere, hvis det er en intermediate eller synkende bombarda. Så der er sådan de tre valgmuligheder, hvis man sådan vil vælge, hvilke dybde man vil fiske i. Og nogle gange kan det godt være, at man gerne vil for eksempel kunne kaste rigtig langt, og samtidig ikke fiske særligt dybt. Og så kan man godt vælge en relativt tung bombarda i intermediate, og så sætte lidt fart på. Hvorimod, at er det kun små kast, man vil man gerne lidt ned i dybden, jamen så kan et synkende bombarda på 10 gram og langsom indspænding måske være vejen frem. Men det er sådan lidt en føler. Man skal lige ud og føle, hvad der virker for en, og hvad der virker på de fiskepladser. Og så også, hvor hurtigt at havørreden den gerne vil have. Nogle gange skal det være hurtigt, andre gange skal det være langsomt. Og det er der kun én måde at finde ud af, det er at komme ud og prøve det. De her færdigriggede bombardaflåde, de er jo rigget med det, man kalder en bombardastik ned under flådet. Og den her bombardastiks opgave, det er egentlig at holde forfanget fri af hovedlinen, når man kaster. Men det, der er super vigtigt, uanset om man fisker med en bombardastik ned under eller ej, det er det her med at komme ud, når man kaster, svinge rundt og så accelerere afsted i sådan en lidt blødt kast. Fordi det gør simpelthen, at du får strukken dit forfang ud, inden du kaster. Og husk så, lige inden at bombardaflodet rammer vandet, der kan du altså stoppe spolen, så der ikke kommer mere line ud. Det gør, at bombardaforfanget det retter sig ud, og du undgår altså, at forfanget hægter sig op omkring hovedlinen. Nøj, en fisk, der hoppede der lige bagved mig. Får jeg altså lige noget fart på her. Den var godt nok stor. Prøver vi altså lige at få kastet ud i samme retning her. Lige prøv at se, om det er en steam, der er der, eller hvad det er. Ja, så var der fisk. Øj, pæn fisk. Rigtig pæn fisk, tror jeg. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Men lidt større end den anden i hvert fald. Opti, og den hugger altså bare helt inde under land. En farvet fisk i hvert fald. Om det er så fordi den er farvet, eller det er en fjordfisk, det ved jeg ikke. Øj, den er smuk. Prøv at se, hvor rimelig kort fight her. Opti. Ja tak. Lidt større end den anden, men mindst lige så flot.
prøv også her engang. En helt fantastisk fisk lige at slutte af på, og så får rullende kamera en noget større fisk end den anden. Stadig ikke noget monster, men den er godt nok bare flot. Altså, og jeg siger det gang på gang, når jeg fanger de her fjordfisk. Altså, nogle gange så er det altså bare ikke størrelsen, når de ser sådan her ud. Ej, fantastisk fisk at slutte af på. Hvor er den smuk?